Hej Mads. Hej Mette. Operationen er færdig. Jeg fatter det ikke. Prøv lige at tænk. At nu ligger der en anden lever end min egen. Ja, det er så vildt. Og der er nogen, der har været søde og sindssygt barmhjertige at give den til mig. I foråret 2020 får 36-årige Mads Kirk en besked, der trækker ham væk fra sit hjem i Grønland, og et aktivt liv med kæresten Mette. Før bar han børn rundt som gymnastiktræner. I dag må han ikke løfte over 1,5 kilo. Det er min lever. Jeg tror nok, at man på den her kan se nogle områder, som er det, der var problemet. En høj mængde godartede svulster gør, at lægerne anbefaler en levertransplantation. Alternativet er, at der er en meget stor risiko for, eller en stor risiko, siger det, for at jeg udvikler kræft i leveren, og det kan sprede sig og blive uhelbredeligt. Derfor kommer Mads på venteliste til en organtransplantation. Det kan ske, hvornår det skal være. Der kan gå lang tid, der kan gå kort tid. En plads på ventelisten er dog ikke en garanti for, at man klarer den. Det er en af årsagerne til, at organdonation er Lasse Heidelbachs hjertesag. Der er behov for flere organdonorer i Danmark, fordi der er danskere, der dør på venteliste hvert år. 419 patienter stod på venteliste til et nyt organ i udgangen af 2019. I samme år døde 17 danskere, før de nåede at modtage et nyt organ. Lasse Heidelbach arbejder med sin patientforening Organdonation Ja Tak på at mindske de tal. Så oplysningsarbejde er vigtigt. Informationsarbejde ude i folkeskolen mener vi er vigtigt. Og så mener vi også, at vi skal indføre formodet samtykke eller organdonation med aktivt fravalg, som jeg helst vil kalde det. I Danmark er du som udgangspunkt ikke organdonor, men kan give samtykke til, at du gerne vil være det. Organdonation Ja Tak indstillede i 2017 et borgerforslag om at indføre formodet samtykke, hvor man vender modellen på hovedet, så du som udgangspunkt er organdonor og aktivt kan vælge at sige fra. Andreas Albertsen har undersøgt de forskellige modeller for samtykke til organdonation. Når vi ser på, hvad donorraten er i de lande, altså hvor mange organer man har til rådighed, sammenlignet med befolkningens, taget højde for befolkningens størrelse selvfølgelig, at så er man simpelthen i stand til at redde flere mennesker og forlænge flere menneskers og forbedre flere menneskers liv i de lande, der har aktivt fravalg, end i de lande, der har det system, vi har i Danmark med informeret samtykke. Muligheden for at redde liv skaffede borgerforslaget nok underskrifter til at blive taget op i Folketinget. Her blev det afvist på baggrund af en udtalelse fra det etiske råd, hvor flertallet argumenterer for at respektere mennesket, også når døden er indtruffet. Altså, det bliver noget, som man blot kan tage og bruge. Det bliver en form for vare, og det er udtryk for et menneskesyn, som jeg slet ikke deler. For at være tæt på operationsbordet, må Mads og Mette tage fra hjemmet i Grønland til en campingplads i Odense og en ny tilværelse på ventelisten. Det er jo ikke sådan, at der er en kø, som der er nede ved Netto. Altså, man kan ikke vide, hvornår der kommer et nyt organ. Og så handler det jo mere om, hvornår der kommer et organ, der passer til dig. Så i forhold til lever, sagde de, så er det sjældent, at den passer til mere end en eller to. Det ligger bare så dybt inde i min bevidsthed, at jeg skal transplanteres. Så jeg tænker, så det er der bare på et eller andet niveau. Inde bagved i tankerne. Altså hele kroppen ved det godt. Så på en eller anden måde er der en eller anden spænding inderst inde, ikke? Altså, fordi man skal det her. Uvisheden på ventelisten sætter sig ikke kun i kroppen på patienten. Den rammer også de nærmeste. Altså den der følelse af surrealisme fortsat faktisk et langt stykke hen ad vejen. Ja. Og selvom vi er på den anden side, eller du er på den anden side nu, så tror jeg faktisk heller ikke helt, jeg forstår det. Der var ikke nogen af os, der havde den, eller kunne tro i den vildeste fantasi, at det skulle ende ud med en levertransplantation. Nej, det er rigtigt. Og for Mads er det ikke ligegyldigt,
hvordan hans nye lever finder vej til ham. Men jeg tror, det bare er rarest for alle, og nemmest også for pårørende og så videre, at donor har selv har registreret og gjort sit ønske klart. Ja. Men jeg synes bare, men det vil være svært at sige, at... Og jeg synes jo, der er noget smukt i begge ting, faktisk. Ja. Der er noget smukt i, at man selv har sagt, jeg vil gerne donere mine organer. Og der er også noget smukt i, at pårørende ligesom har overskud til at tænke, at vores kære organer kan godt skabe liv andre steder. Ja. Det eneste, der ikke vil være rart at tænke på, det er, hvis det sker imod en persons vilje. Egen vilje. Ja. Det vil ikke være, det vil ikke være rart. Min bekymring vil være, at der er nogen, som ikke får taget stilling, man kan sige tide, og dermed måske inderst inde i udgangspunktet ikke ønsker at være organdonor, men fordi det er et formodet samtykke, er tvunget til det. Der er i hvert fald noget, der tyder på, at det ikke er en særlig velbegrundet bekymring, og noget af det, der kunne peges i den retning, det er nogle af de erfaringer, vi har fra Wales, der for 4 år siden, eller de sidste 4 år, har haft sådan et system her, og der har man egentlig set, at flere mennesker har taget stilling. Det etiske råd ser dog et problem i, at borgerne aktivt skal sige fra, hvis de ikke ønsker at donere deres organer. Så bliver du pludselig bragt i en situation, som jeg i hvert fald ikke mener er fair at sætte dig eller en anden borger i. Hvis du ønsker enten aktivt at tage stilling til, at du gerne vil være det, så skal du have muligheden for det, men du kan ikke pålægges, du kan ikke tvinges til at tage stillingen. Her understreger Lasse dog, at de pårørende altid vil have det sidste ord. Vetoretten ligger stadigvæk hos familien. Og der kan man sige, at metoden til at skaffe organdonorer, den er vigtig for os. Det skal gøres på en ordentlig måde. Den samtale, man har med pårørende, er væsentlig herhjemme. Altså, det må ikke gå stærkt, og man skal have familien med i det. De ting er vigtige for os. Så det er ikke bare en ambition for os at have den højst mulige donorrate, og så at skaffe på så mange organer som overhovedet muligt, organdonorer som overhovedet muligt, uanset hvilken metode man nærmest har brugt. Tværtimod, altså, hvis man går ud og laver nogle uhensigtsmæssige løsninger og dårlige oplysningskampagner og får folk til at blive organdonorer mod deres vilje, så skader man jo organdonationssagen. Det er vi jo slet ikke interesseret i. Så har jeg lige sagt, sov godt til Mads. Og, Mads var heldig. Efter kun 1,5 måned på ventelisten, får han en ny lever. Men tiden på ventelisten har også fået ham til at overveje, om det system, vi har i dag, er godt nok. Hvis det var sådan, at alle danskere tog stilling til organdonation, så synes jeg, at den model, vi har i dag, er fremragende. Men problemet er jo bare, at der er mennesker, der dør på ventelisten.